Første taler er seniorforsker Gitte Blicher Mathisen fra Institut for Bioscience på Aarhus Universitet. Værsgo. Ja, og tak for det. Jeg skal sige lidt sådan indledende om alt det her kvælstof og gødning og landbrug og nogle begreber. Så det bliver sådan lige at få sat scenen fast for den her dag. Og Niels har jo været inde på nogle af tingene, og jeg kommer måske med lidt tal bag noget af det, han har sagt. Allerførst vil jeg gerne slå fast, at gødningsforbrug i Danmark i landbruget, det bliver reguleret af en kvælstofkvote. Det er sådan, at hver afgrøde har en gødningsnorm, som bliver beregnet ud fra den økonomisk optimale kvælstofnorm. Før 1998, der udgjorde den der gødningsnorm den økonomisk optimale. Og den økonomisk optimale kvælstofnorm, den er baseret på forsøgsdata, på udbytteforsøg, som bliver gennemført i landsforsøgene. Så der er et ret grundigt datagrundlag bag den her normfastsættelse. Når en landmand så får en pose gødning, så er det en bedrifts endkvote, som er summen af hver enkelt afgrødes gødningsnorm, der bliver regnet sammen, og så får han den her pose gødning, og den må han selv bestemme, hvordan han forvalter på hans jord. Med vedtagen af vandmiljøplan 2, der blev det indført en normreduktion. I regeringsgrundlaget var det en 10% reduktion, man indførte. Det var der nogle fødevareforskere, økonomiske forskere, der mente, at det kunne godt økonomisk betale sig at lægge lige 10% under. Og den blev indført i 1999, og man har først den økonomisk optimale norm, som er de her tal her. Og her har jeg stillet dem op for de to første år med normreduktion, og så de to sidste år, vi har data for. Og så har jeg vist her den reducerede kvote, og også beregne, hvad forskellen mellem de to er i procent. Så i starten af den her normreduktionsperiode, der lå vi omkring de her 11-12-13% i reduktionen. Og til sidst i perioden er vi kravlet op på 16-18% reduktion. Fra 2009 der kom der en loft over den her landskvote. Og det betød, at man havde en bestemt mængde gødning, man ville have en loft over. Og den blev så korrigeret for afgrødefordelingen, så hvis vi nu havde meget mere græs, som optager mere kvælstof, så kunne man godt justere den her landskvote. Det betød ikke noget for udvaskningen. Man lavede det også sådan, at hvis de dyrkede areal faldt, så tog man noget ud af posen, fordi hvis man ikke gjorde det, så kunne man give mere til alle de andre afgrøder, så havde man ikke rigtig vundet noget ved skovrejsning og sådan noget. Vi ser igennem perioden en stigning af den her normreduktion. Og der kom især en øget reduktion, dengang brakken blev udfaset i 2008-9 stykker. Man havde stadigvæk et fast loft over gødningsposen, og det betød så, at når man så dyrkede alt det, der ellers var brak, så blev gødningsmængden tyndere, og derfor så blev reduktionen højere. Der er også andre elementer i, at den her reduktion er steget som noget med proteinkorrektion og stigende udbytter. Men i bund og grund har det jo været selvfølgelig et torn i øjet på en landmand, at reduktionen er så høj, at han ikke kan gøde noget mere hans korn, så han kan få noget mere udbytte og dermed tjene nogle flere penge. Så det har været et ønske for landbruget, at den her normreduktion kom i spil, så man fik ophævet noget af den. Det var så et mærkesag for den blå regering, der kom i 2015. Og de bad så Aarhus Universitet, som Niels sagde, om at lave en scenarieberegning af, hvad vil det betyde at rulle den her normreduktion tilbage. Det er en scenarie, en prognose, vi regnede. Vi havde ikke de faktuelle tal på, hvad virkeligheden var. Men vi brugte den her regnemodel NDS4, og vi brugte landsdækkende data fra 2011. Og vi lavede et scenarie for, hvordan normen, kvælstofkvoten, ville stige hen over årene, og korrigerede for det økologiske areal, og fandt ud af, at gødningsforbruget ville stige omkring de her knap 70.000 tons, og at udvaskningen ville øges med de her 12.500 tons, og det blev en marginal udvaskning på en femtedel, som vi har rundet op for 18%. Det har været hjørnestenen i de her ting, så nu har jeg sat scenen på den del. Så vil jeg gerne fortælle lidt om, hvordan landbruget ser ud, og hvad der er sket de sidste 10 år. Der er nemlig sket det, at korn optager mere kvælstof de sidste 10 år, og det har betydning for, hvor meget udvaskningen er, og også marginaludvaskningen.
I det her plot har jeg fået nogle data fra landsforsøgene, nogle udbyttemålinger. Jeg har fået data fra vintervede og vårbyg. De er begge med forfrugt af korn, og det er på lerjord i øjeblik 5 og 9. Og så har jeg fået det for to perioder. Den blå er 98 til 2002, altså 5 år, og også de sidste år, 2011 til 15. Og i plottet her kan man se, hvordan udbyttet stiger, hvis man giver mere gødning. Og der kan man se, at de orange, som er de nyeste, at der er udbyttet højere. Det er indudbyttet i kerne, man har heroppe af y-aksen på begge plots. Og det viser nogenlunde de samme, de to korntyper, at de optager mellem 7 og 9 kilo N per hektar mere i dag, end man gjorde for 10 år siden, når man har en gødningstildeling, der ligger over 150 kilo N per hektar. Vintervede dataen er signifikante, og vorbyg det er næsten signifikant, men lige under, men tæt på. Det har betydning for udvaskningen, at afgrøderne optager mere kvælstof, og det er det, der er pointen i den her slide. Så har vi jo haft de her reducerede normer, og vi i landovervågen, der opgør vi den her en markoverskud for hele landet. Og den har også været væsentligt mindre de sidste 10 år. Og det er især den gule her, som er høstudbyttet, som er steget. Og jeg gennemgår lige, hvad den her markbalance går ud på. Det er, at man tager, hvad der tilføres markerne, og så trækker man høstudbyttet fra. Så har man en kvælstofmarkbalance, som er den grønne streg her. Og inputtet er handelsgødning og husdyrgødning og såsæd og slam og industriaffald. Og så er der noget fixering til græs og bælgsæd, og så kommer der noget med nedbør, som er depositionen. Og alt det her, det er den totale endinput. Og det er så den, jeg har lavet plot af her. Så man kan jo se, at i og med, at handelsgødningsforbruget falder gennem årene her, så kommer vi hen her, hvor det måske jævnes lidt mere ud. Men rent faktisk har vi de sidste 10 år en mindre end magtbalance på omkring de her 10.000 til 25.000 tons. Noget af det skyldes mindre forbrug af husdyrgødning, men noget skyldes også mere høstet kvælstof. Og det er igen noget med, at når brakken bliver faset ud, og man dyrker jorden, og man har en samme pose af kvælstof at putte på, så høster man mere, og så får man en bedre kvælstofbalance. Så skal vi over til to helt centrale begreber i den her debat. To begreber, som er helt forskellige og har helt forskellig information. Det er, hvor meget udvasket der er kvælstof, at det totalt tilfører kvælstof til markerne. Det er en samlet udvasket mængde for hele landet, som man sammenholder med, hvor meget kvælstof er det tilført hele landet. Det, der er tilført, det var det, jeg gennemgik lige før. Så har vi den her marginal udvaskning, som er den, der har været rejst kritik af og været omdrejningspunktet i høj grad i medierne og politisk. Og den udgør ændring i udvaskning ved øget tilførsel af kvælstof. Den ser altså på en ændring og ikke på et landstal. Når vi snakker udvasket andel af tilført kvælstof, så er den sidste landsdækkende beregning, vi har, den er for hele landet i 2011, som jeg sagde før. Og den udgør de der 165.000 tons, som er beregnet ved gennemsnitlig udbytte. Det er faktisk sådan, at NDS-modellen ikke korrigerer for udbytte. Udbytte er ikke en parameterforklaring. Så det er sådan set de udbytter, der var i de data, NDS blev født med. Og den er beregnet, den her udvaskning med NDS 4. Og i 2011 udgjorde det samlet tilført 530.000 tons. Så udvasket i forhold til tilført ende, det er de her 31%. Og så er det, man skal holde tungen lige i munden, fordi at der var jo en marginal udvaskning, vi brugte tidligere på 33, og så kunne man tro, at det er da det samme, men det er det ikke. Og jeg gennemgår marginal udvaskning lige om lidt. Jeg vil bare gerne slå fast, at det her udvasket i forhold til tilført N, det er en parameter, som man kan bruge i den her diskussion. Og det, som man andet har været rejst, det er, jamen, hvor bliver alt kvælstoffet af? Alt det her kvælstof, vi tilfører landbrugsmarken, hvor bliver det af? Det har jeg lavet en lille tabel over hernede, at noget bliver udvasket i 165.000 tons, noget går til høste kvælstof i udbytter, noget bliver denitrificeret, især i lerjord, hvis der er meget husdyrgødning, og det er ildfrie forhold. Så bliver noget fordampet ved udbringning af husdyrgødning, og så er der en rest, som enten er puljeændringer og nogle usikkerhedsposter på alle de her ting. Og herover er der så opgjort en procent af alt det her. Det er sådan, balancen ser ud i dag, og vi har ikke en balance for fremtiden.
Det er jo først noget, vi får data senere hen. For eksempel udbytte og sådan noget, når man nu må gøde noget mere. Så kommer vi til marginaludvaskningen. Og marginaludvaskningen er, som jeg sagde før, øget udvaskning i forhold til en forskel i tilført gødning. Og her har jeg et plot af et forsøg med vinterhvede, hvor hver enkelt punkt er, hvor meget udvaskningen er ved stigende kvælstofmængde. Udvaskningen her er y-aksen. Og så kigger man på en forskel i udvaskning af den grønne her. Det er de her to tal, og så er forskellen i gødning 100. Og så er marginaludvaskning mellem de her punkter 8%. Man kan også få hjælp af matematikken, især når forsøget ikke altid er så pænt, at der er stor forskel på punkterne. Så lægger man en trendlinje ind, og regner man marginaludvaskningen ind for trendlinjen her, så får du et lidt andet tal, men stadigvæk inden for en vis usikkerhed. Så marginaludvaskning er en ændring i udvaskning i forhold til en forskel i tilført kvælstof. Marginaludvaskning har været et omdrejningspunkt i Aarhus Universitets rådgivning siden 1998. Vi har med løbende mellemrum lavet faglige vurderinger af vandmiljøplaner og virkemidler. Og der har vi brugt marginaludvaskning til forskellige virkemidler. Det er der lavet en tabel over i tilbagerulningsnotatet, og det er den, jeg kort vil gennemgå her. Udgangspunktet for at beregne marginaludvaskning har været nogenlunde konsistent. Vi har brugt den udvaskningsmodel, som er empirisk model, som har været den mest nye. I starten var det den her udvaskningsmodel Simmelsgaard 1991. Så har vi brugt landovervågningsdata, og i det her tilfælde har vi sådan set også brugt data for hele landet. Og fundet forskel på de to her marginaludvaskningstal, og brugt gennemsnittet af de to. Vi har brugt til midtvejs evaluering af vandmiljøplan 2, som så blev genberegnet, fordi der var problemer med noget vandbalance. Og derfor steg marginaludvaskningen i de to tal, men også brugt to forskellige modeller, fordi modellen også skulle opdateres, når vandbalancen var fejlbehæftet. Så jeg har slut evalueringen af vandmiljøplan 2. Der har vi brugt de 33, som også er baseret på den nyeste model, og vi har også skelet til nogle forsøgsdata, som Petersen og Dyrhus har lavet en redegørelse for. Primært også for at kunne redegøre for, jamen, hvor bliver kvælstoffet af i nogle kornrige sædskifter. Og de finder også omkring de her 33% i der. Så måden, vi har arbejdet med det her på, har været nogenlunde konsistent igennem tid. Så er det jo, at marginaludvaskning så især kommer i fokus i landbrugspakken. Det, vi arbejdede med tidligere, var sådan set tilbageret, altså at vurdere, hvad er der sket. Nu kommer vi til landbrugspakken, så skal vi lave en prognose. Og her blev marginaludvaskning specifikt beregnet med den her regnemodel NLS4. Det var den seneste model, vi havde. Vi brugte de der 2011 landbrugsdata, det var de seneste, vi havde. Og det er jo klart, at marginaludvaskningen bliver meget mere i fokus, når nu man giver meget mere gødning, så er hele omdrejningspunktet jo marginaludvaskningen. Og derfor er det også vigtigt, at den bliver analyseret og usikkerhedsvurderet, og man har den tæt debat. I perioden 2008-2015 har marginaludvaskningen jo også været anvendt til forskellige ting i myndighedsarbejdet med mere isolerede specifikke opgaver. Også hvor vi har vurderet marginaludvaskning i forhold til, om det især var husdyrgødning, det handlede om. Var det for eksempel en effekt af at brænde fiberfraktionen af husdyrgødning, eller har det været en effekt af husdyrgodkendelser? Der har vi brugt en lidt højere marginaludvaskning, som jo også skyldes, at der er noget organisk stof i husdyrgødning, som bidrager lidt ekstra til udvaskningen. Jeg vil sige lidt mere om ændringer i de sidste årtier, især i forhold til efterafgrøder. Og der har jeg lavet den her tabel. Jeg har opgjort det i de to år, 2002 og 3, og så de to sidste år, 15 og 16. Og her er det dyrkede areal, som har ændret sig lidt, faldet lidt. Så er det andelen af efterafgrøder, som jo er steget rigtig, rigtig meget de sidste 10 år. Og så har jeg gjort op, hvor meget af vores dyrkede areal er egentlig dækket af en afgrøde om vinteren. Altså er der vinterkorn, eller vinterraps, eller græs, eller brak, eller hvad der nu er. Og det er de her tal. Så er der noget areal, som egentlig ikke har en efterårs eller en ny efterårsbevoksning. Det kan være arealer, der er pløjet lige efter høst eller lidt senere, men altså som vi typisk har kaldt bare jord. Det er især vorkorn, som ikke har efterafgrøde, eller majs. Og der har jeg opgjort de her tal.
Og det tal har jeg opgjort i procent af det dyrkede areal, for at se, jamen, det er sådan set det vindue, vi forventer det største udvaskning fra, når der ikke er noget, der vokser op på jorden, eller de pløjer tidligt, så er der stor udvaskning. Og den kan vi se er faldet markant de sidste 10 år. Udover at det tal er faldet markant, og det er forholdsvis lille, så er der også sket det, at jordbearbejdningen er blevet reguleret, så man først må pløje efter 1. november på lerjord og efter 1. februar på sandjord. Så vinduet for udvaskning om efteråret er blevet væsentligt mindre. Og derudover, så der hvor at den vindue er her i de senere år, der er der enten spildkorn og senere jordbearbejdning, som også giver en lav udvaskning. Det betyder, at når vi har mange efterafgrøder, så bliver der også en pulje i jorden. Det betyder, at den lille vindue, der er tilbage, skal vi have fokus på. Og det er noget af de indlæg, som kommer her efter mig, der kommer ind på det. Jeg vil gerne lige ridse op, hvad jeg har fortalt om. Markbalancen er, at den er blevet mindre de sidste 10 år. Endudvaskningen, som udgør 21% af det tilførte kvælstof, en helt anden parameter end marginaludvaskning, som er en øget udvaskning ved at give mere gødning. Kornafgrøder de optager væsentligt mere kvælstof nu, end de gjorde for 10 år siden. Der er kommet flere efterafgrøder og senere jordbearbejdning, og sammen med den øgede kvælstofhøst, så giver det en mindre mængde kvælstof til udvaskning ved samme tildeling af handelsgødning. Og derfor er det vores vurdering, at marginaludvaskning den er mindre nu, end den var for 10 år siden.